Det her er kirkens festsal. Den er godkendt af brandtilsynet til 150 mennesker, og her er der mulighed med vores rullebord for at indrette salen lige præcis som du har lyst til. Derudover er der også sæder til børn og et musikanlæg, som er brugervenligt, som du kan bruge til at sætte musik til din fest. Kirken har 4 toiletter, 2 ovenpå og 2 i kælderen, hvor der blandt andet er et handicap-brugervenligt toilet med puslebord. Når man lejer lokalerne her i Kapernaumskirken, så får man også lov at bruge det her køkken til for eksempel at gøre maden klar inden sin fest eller lignende ting. Derfor så får man også køleskabsplads. Man får lov at benytte sig af kirkens service, det vil sige bestik, tallerkener, glas og forskellige knive til at skære tingene med. Og derudover så får man også lov at bruge denne fantastiske industrikaffemaskine, som kan lave 5 liter kaffe ad gangen, så selv de mest kaffetørstige kan få stillet deres tørst. Her har vi så vores gårdhave, som man er velkommen til at benytte, hvis man har lyst til at rykke festen udenfor. Her er der ligeledes forskellige havemøbler, som man kan rykke rundt, som man har lyst til.